damerne kommer frem lige så snart, lige når de kommer ud af hoveddøren. Hej de damer. Hvad så? Er I klar til at gå på luft? Du har varme tag i dag. Hej, Solmark. Hej, skat. Hej, Kølling. Hej. Der er plads. Kan jeg give noget i hånden? Var det lige hyggeligt? Dygtig Solvej. Jeg synes, jeg så, at du sprang ud af redekassen lige før. Har du lagt et æg til mig? Hej, Putte. Hej. Skubber du bare Solvej væk? Har hun taget alle dem, du bare skal lide? Hvad siger du, Curly, de ramme? Hvad siger du? Kan du bedst lide solsikkeskallerne? Eller frøene med skallerne? Det er faktisk køles. Nej, det er køles. Så, hopper Stefanie ned. Så er der plads. Kom så. Det er jo godt, Putte. Alt det tøj, man skal have på. Det er pisk godt. Nu er det pisk godt. Skal jeg tage nogle af dem her til dig? Værsgo. Er du kredsen i dag? Hvad så, Solvej? De er for dårlige, når du endelig vil komme op og sidde. Ja, det kan jeg godt sige. Værsgo. Okay. Du er altså røven lige i kameraet, altså, Solvej. Hvad skal I deroppe for? Hvad laver du, Stephanie?
der kom ind. Du har også varmt tænkt på det. Ja, du har også varmt tænkt. Nå, okay, det mener du. Og så hop du bare ned. Værsgo. Der var 2 æg. Et for Stephanie og et for Solvej. Og jeg har taget et for Putte tidligere.